Niels Dahl, stifter af Digital Revisor. Vi pakker lovgivningen ind i 5 steps og udbyder det som et online-værktøj. Samarbejdet med ActoLearn bruger vi til at opbygge vores salgsafdeling. Vi har fået stor effekt af og haft flere kompetencer med fra ActoLearn. Både Lars og Cecilie og Anette har været hos os og har givet hver deres input. Hej, jeg hedder Camilla. Og jeg hedder Marie-Lise. Vi kommer fra myextensions.dk, som er en af Danmarks største webshops inden for salg af hair extensions. Samarbejdet med ActoLearn har blandt andet betydet, at vi har fået ansat en e-handelselev til at varetage mange driftopgaver i hverdagen, som tidligere har afholdt mig og Marie-Louise fra at fokusere på de mange digitale tiltag, man kan tage i hverdagen. Noget af det, som vi virkelig har haft gavn af, det er at have haft den her en-til-en-sparring, hvor Thomas blandt andet har været ude og ligesom kigge alt igennem, hvad vi foretager os stort set. Og i den forbindelse, jamen, så fik han virkelig sparket os i gang med e-mail-markedsføring. Vi har valgt at melde os til, fordi den digitale verden er meget foranderlig, og derfor har vi brug for gode, relevante indspark og inputs fra andre fagkyndige. Vi er hoppet med i digital vækstkultur for at opbygge vores salgsafdeling. Som startup virksomhed starter vi helt fra bunden med at opbygge ting. Jeg kan varmt anbefale digital vækstkultur til andre startup virksomheder. Her er der rigtig mange forskellige kompetencer, som kan bidrage til din virksomhed og få den fremad.